Velkommen til en kort lille video af, hvordan man laver en konturskæring rundt om en, et logo, eller i det her tilfælde en lille koala-mand. Det kunne være til konturskårede flyers, og det kunne være til konturskårede klistermærker, eller det vi kalder die-cut stickers. Ham her kunne jeg godt tænke mig, cirka 10 cm høj, og med en konturskåring rundt i kanten. Konturskæring kan man lave på mange måder. Hvis man har en vektorfil, som man kan se, det her det er, så er det klart det nemmeste. Hvis det er en billedfil, så skal man manuelt sidde og lave en streg rundt i kanten, eller ved hjælp af Photoshop. Det kræver, man er lidt øvet i det. Det her det er nogenlunde til, hvis man har Illustrator. Vi starter med at sætte vores dokument til centimeter i stedet for pixels. Centimeter og OK. Så vi se, at vores dokumentstørrelse er 5 x 7 cm, så det retter vi lige til 10 x 10. Det var forkert. Det var ham, der jeg havde fat i. Dokumentstørrelse 10 x 10. Sådan der. Og så siger jeg lige Ctrl G for at gruppere ham her. Og så sætter vi ham derind. Og så er han så 10 i højden nu. Vi gør ham lige lidt mindre, fordi vi skal have plads til en skærestreg, og så kan vi lige skalere ham op bagefter. Den der nede vil jeg ikke have med. Så jeg ungrouper lige. Og sletter. Og grupperer igen. Så laver vi et nyt lag. Og det nye lag, det kalder vi throughcut. Og så kan jeg bedst lide at lige kalde det der for print. Det er ikke vigtigt. Det er bare lige for øjets skyld. Så tager vi ham her. Og siger Ctrl C. Eller højreklikker og siger copy. Så går vi herop. Og højreklikker og siger paste in place. Det er vigtigt, fordi så ligger han helt præcis samme sted som printet. Så giver vi ham en fill farve. Det kan være hvilken som helst farve, det er ikke vigtigt. Nogle trykkerier vil have en bestemt spot color. Vi kører ud fra lag og ikke spot color, så det er fuldstændig ligegyldigt, hvad farven den er. Vi laver den rød her. Så trækker vi lige den røde ned til konturen, så de er ens. Så skal vi have lavet en stroke nu, og det bliver vores skærestreg. Og den skal ligge lidt væk fra printet. Og det skal være med runde ender og runde hjørner og på ydersiden. Så de tre der. Og så siger vi 3 mm. Så nu er der 3 mm her fra kanten af printet ud til, hvor vi gerne vil skære. Lige nu er det bare visuel streg. Så vi skal lige have den expanded, så det bliver en ægte streg, der ligger derude. Sådan der, så ligger stregen derude. Så bruger vi vores Pathfinder. Det kan du sige window, og så kan du finde din Pathfinder et eller andet sted her. Den ser sådan der ud. Så markerer vi det hele, og så uniter den det hele til en streg. Og så skal vi ikke have noget fill på, men vi vil godt have stroken, den har en farve, så vi kan se den. Igen, det er ligegyldigt, hvad farve den er. Og så kan vi få vores print frem. Så kan vi lige markere det hele. Og så kan vi lige sige højden på 10. Og så rykker vi ham lige lidt ned her. Han skal være inden for arket, det er vigtigt. Så nu udvider vi lige arket en lille smule. Det er ikke så vigtigt, hvor stor arket er, fordi at, det bliver skåret væk. Så bare vores figur her er den størrelse, vi gerne vil have. Og han er 10 høj nu, og 8 i bredden. Så det er sådan set det tal, du skal taste ind, når du bestiller 8 x 10 cm. Så gemmer vi. Save as.
Og kalder vi lige ham her version 2. Vi vælger PDF. Vi trykker gem. Så skal man vælge minimum Acrobat 1.4, mener jeg det er, for at vi kan få lov at gemme lag. Nej, det var 1.5. Minimum 1.5. Og så har du den her frem. Create Layers. Den siger vi ja tak til. Og vi kan lige sige View. Save. Så åbner han op her. Og så kan vi se, at vi har den herude. Og det er lag. Og der kan vi så se, at vi har et skærelag der. Og det er den, vi skal bruge. Så er du klar til at bestille.